Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til endnu en video her på kanalen i FIFA Ultimate Team i FIFA 23. Og i dag der skal vi åbne en enkelt pack, som jeg har lavet inden fra, inden fra SBC'er, og den hedder Touch er det vise spillerpakke. Og det er en spiller, som er en Team of the Season spiller, men det er fra Eredivisie, den hollandske liga. Og Simmons har jeg set, en Bergwijn og en Tadic. De er gode, og så er der også den forsvarsspiller, jeg engang talte om, som er virkelig hurtig. Han hedder den Gertrudia eller sådan noget. Han er spiller også i Eredivisie. Så får vi en god Team of the Season. Den kan ikke handles. Jeg er ligeglad. Vi vil have noget godt. Så er vi Simmons. Lad os åbne den. Jeg elsker de animationer med den lyseblå nede i bunden. En kudos. Ja, det er 90 meter. Det er okay. Please, han kan spille cam eller angriber. Ellers så kan jeg jo ikke bruge ham. Så skal jeg ændre på formation. Men det er ikke så fedt. Please, siger han kan spille andet. Altså, det er jo okay. Kudos, det er fint nok. Vi har faktisk noget for Ghana, så... Yes. Jeg skal nødig kviksælge ham. Come on, han kan spille COM. Og så bliver jeg jo selvfølgelig lidt glad. Fordi så kan jeg jo bruge ham. Jeg har lyst til at danse. Jeg er glad. Så... Nu har vi. Så har vi så nu. Okay, den pris. Umuligt, han går for det der. Folk de kan jo købe ham. Ja, okay. Men vi fik en. Og det er virkelig godt. Altså, Kulus, det er fint. Det er det. Hans fornavn. Mohammed. Kætnavn. Fra Afrika og hvad er det? Mellemøsten. Yes. Jeg bliver selvfølgelig lidt overrasket, når han er så hurtig. Bare en udholdenhed. Okay, han kan godt holde til ting. Det er godt. Han er okay. Han kan godt noget han er god til forsvarsspiller. Til forsvar. Okay. Stående tackling er han vanvittig. Glidende tackling ikke lige så god. Han har 99 i adræthed og 99 i balance. Okay, det er altså et vildt kort, det her. Først når jeg lige pakker ham, så tænker jeg, okay, det kunne godt blive lidt bedre. Jo. Jeg kan tydeligt være glad over det kort. Please, man kan gentage. Ej, det kan vi godt lige tjekke. Kan man ikke godt gentage den? Please, man kan gentage den. Det er lige meget med tiden, for hvis vi ligger ned på dem, vi har lavet. Ja, der er nogen, vi skal bløde igennem. Okay. Oh. Yes. Okay. Man kan ikke gentage den, men alligevel. Jeg er glad. Altså, det er jeg. Ja, det er godt. Jeg kan godt være glad. Men det er simpelthen alt for den video, så tak fordi du så min video. Husk at like og subscribe. Det gør mig glad, og det er nemt.
Det er lækkert. Husk at like og subscribe. Det kan glæde. Det er nemt. Det er lækkert. Så jeg lige igen. Det er lige meget. Bare husk det. Og husk at jeg skal skrive en joke i kommentarfeltet for at vinde et shout-up i en af mine næste videoer. Vi ses i næste Lækker Gamer-video. Hej hej.